Vi læser i dag fra Bibelen på hverdagsdansk, nærmere bestemt fra Davids salmer, fra salme 30. Der står, at det er en lovsang efter helbredelse. Så salmisten har altså været syg, men nu er han rask igen. Herre, jeg priser dig, for du reddede mig. Mine fjender fik ikke lov at triumfere over mig. Herre min Gud, jeg råbte om hjælp, og du helbredte mig. Du reddede mig fra den sikre død, kaldte mig tilbage fra gravens rand. Syng for Herren, I som kender ham. Pris hans hellige navn. Hans vrede var et øjeblik, men hans nåde bringer livet tilbage. Den gråd, der lyder om natten, afløses af glæde og morgen. Amen. Således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde,
For dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit åsyn på dig og giver dig fred.